Alle byer bør have deres egen sang, i hvert fald hvis det står til et 17-årigt musiktalent fra Viborg. Hun har nu skrevet en sang om den gamle kongeby. Den skal være lyden af Viborg. Har du hørt om et magisk sted? Det her er lyden af en by. Resten af musikskolen de har sagt, ja, du skal være rigtig viborgenser for at forstå den. Og det er det, der er så vigtigt ved den her sang, at selvom vi faktisk aldrig nævner Viborg i den her sang, altså ved man bare, når man hører den, det her det er Viborg. Sangen hedder Vi børn af byen. Sådan et er den kun 17-årige sangskriver også selv. Jeg elsker musik, og jeg elsker at skrive sange, og det har jeg gjort lige siden jeg var helt lille. Samtidig så synes jeg også, at det var en fantastisk mulighed at få lov, når jeg elsker den her by så højt, og så få lov til at skrive en sang om byen. Marie Fode er talentelev på musikskolen i Viborg. Sangen har hun skrevet til snapsting for børn, som løber af stablen i Viborg i denne uge. Jeg synes, det kunne være lidt sjovt, at vi fik nogle af vores unge talenter, fordi de er i byen. De har en særlig nerve ind i byen til at udtrykke, hvad er Viborg for noget. Jeg håber, at der kan komme et stort fællesskab ud af det. Noget med, at selv de største, tykkeste ølmaver kan skråle med på den her sang, og samtidig også de små, søde piger med fine rottehaler, at de kan synge med. Det har været helt fantastisk, og en fantastisk mulighed. Jeg har selv en stor drøm om en gang at blive sangskriver, og det her kan jo sagtens åbne mange døre. Den første dør åbner Marie Fode under Viborg Hærvejsfestival, hvor hun flere gange i løbet af ugen skal optræde med Vi børn af byen. Og vil I høre mere til nummeret, så er det at finde på både Spotify, iTunes og YouTube. På Mokka, der kan I nu komme ud og skyde med skarpt i programmet Soldat på 4 måneder. Nyhedsholdet og jeg takker af for i dag og siger på gensyn i morgen.